God aften, og mit navn er Hannelet Hillmann. Jeg er ansvarlig for investorrelationer og kommunikation i Zealand Pharma, som er den næste virksomhed, I skal høre om. Zealand Pharma er jo et af de nyeste skud, hvis man kan sige det sådan, på børshimlen inden for biotech i Danmark. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der kender os, men vores særlige kompetencer ligger inden for, hvad man kalder peptidlægemidler. Og peptidlægemidler er en klasse af biologiske lægemidler. Som givet ved, så har man de traditionelle tabletbaserede, der typisk er små kemiske stoffer, og så har man den sådan lidt nyere klasse af lægemidler, der er biologiske, og som typisk er baseret på enten proteiner eller små proteiner, som er peptider. Og der, hvor Zealand Pharma altså har sin primære kompetence, er inden for peptider, altså små proteiner. Det betyder også, at udgangspunktet for alle vores lægemidler er naturligt forekommende stoffer. Peptider og proteiner er naturlige byggesten i den menneskelige organisme, så de lægemidler, vi har alle sammen nogen, der bygger på naturligt forekommende stoffer i kroppen. Vores særlige fokus er der, hvor vi har haft succes med i vores 12-årige eksistens, at oparbejde en portefølje af produkter og af viden og af kompetencer, altså dels inden for diabetes og metaboliske sygdomme, der relaterer sig til diabetes. Og herunder er fedme jo selvfølgelig en af de områder, som vi alle sammen kender, og som der også har været meget fokus på. Diabetes og fedme er begge to verdensomspændende epidemier, og det har vi hørt til hudløshed. Men der, hvor vi i særdeleshed har en unik position, er fordi vi har samarbejder med to af verdens førende medicinalselskaber, lige præcis med sigte på de her områder. Så Sanofi i Frankrig og Boehringer Ingelheim i Tyskland. Vi har vores første produkt i diabetesporteføljen i registreringsfasen. Og det betyder altså, at Sanofi, som er vores partner på det produkt, har indsendt til de europæiske myndigheder i oktober sidste år med henblik på at få en godkendelse, at lægemidlet kan markedsføres. Så dermed vil jeg sige, at vi har en meget senfase udviklingsportefølje, og altså potentialet for at få royaltybetalinger af Sanofis globale salg af det her lægemiddel, på et eller andet tidspunkt, nu skal man altid være meget varsom med, hvordan man forudser, men det vil være rimeligt at forudse, at vi får en tilbagemelding fra de europæiske myndigheder i fjerde kvartal i år, og Sanofi er fuldstændig klar til at lancere produktet så hurtigt som muligt, at de har fået en godkendelse. Så med lidt god vilje vil det ikke være helt urimeligt at forvente, at vi kan have de første royalty-indtægter i 2013. Så alt i alt synes vi, at vi har en stærk finansiel position. Vi gik på markedet, på børsmarkedet i november 2010, og vi har faktisk formået at holde fast ved den kapitalbeholdning, vi havde ultimo 2010. Så vi har omkring 430 millioner danske kroner, og vi havde faktisk et lille overskud i 2011. Så vi mener faktisk, at vi har udsigt til ikke at nogensinde skal ud til kapitalmarkedet, og faktisk også kunne være finansierende selv, indtil at vi får vedvarende indtægter fra salget af Alixi. Vi har en pipeline på i alt 7 peptidlægemidler under udvikling, og her er de 5 finansieret under partneraftaler. Og så har vi også, som jeg ikke kan uddybe så meget, men i hvert fald en stor portefølje af potentielle nye kandidater, som også vil komme ind i den kliniske pipeline i løbet af de kommende år. Vi har en moderat omkostningsbase, og det er faktisk meget væsentligt for os at bevare et fokus på ikke at øge vores omkostninger. Så vi har sigte på, at nu skal vi ind og være vedvarende, lønsomme med royaltybetalingerne fra salget af Lixisenatid, og så må vi derefter se, hvad skal være det næste naturlige step i Zealand Pharmas udvikling. Så for nuværende har vi fokus på de produkter, vi har. Vi har fokus på med de 100 mand, vi er i virksomheden, og arbejde med vores nye idéer i vores forskning og vores tidlige faser, men ikke at øge vores omkostningsbase betydeligt. Så lige kort vil jeg sige, siden vi gik på markedet, synes vi faktisk, at vi har leveret en rigtig pæn række af resultater. Først og fremmest med Lixisenatid er der meldt 7-8 positive fase 3 resultater ud fra vores side, sammen med Sanofi selvfølgelig, som har foretaget det her program. Og endeligt er det resulteret i en registrering i Europa i november sidste år. I februar i år fik vi så en betaling fra Sanofi
på 112 millioner danske kroner, som var en milepælsbetaling under vores aftale, som følge af den succesfulde afslutning af hele Get Goal-programmet. Der har også været en væsentlig fremgang for en række andre produkter i vores pipeline, og især synes jeg, at vores aftale med Boehringer Ingelheim, som blev indgået i juni sidste år, er værd at bemærke. Det var en aftale med samlede milepælsbetalinger for et præklinisk produkt, vi har i pipelinen 2929 på 376 millioner euro, 2,8 milliarder. Og herudover dækker aftalen så et bredere samarbejde, hvor vi nede i vores forskning og vores prækliniske udvikling har defineret en række af produkter, der ligger inden for samme klasse som 2929. Produkter, der alle sammen retter sig mod behandling af type 2-diabetes og fedme. Og med sigte på, at hvis yderligere produkter bliver udviklet under samarbejdet, så er der flere milepælsbetalinger til Zealand Pharma. Og herudover har vi også royalty-procenter, der er i nærheden af høj enkelt cifret til lav tocifret af det globale salg af de produkter, der er under aftalen. Elsiglutid er et andet peptidlægemiddel, som er i udvikling i et samarbejde med Helsin Healthcare, der er en privat ejet virksomhed i Schweiz, og som er fokuseret inde på det, man kalder understøttende behandling til kræftpatienter. Og elsiglutid virker ved at forbedre tarmfloraen. Og rigtig mange kræftpatienter, der er i kemoterapibehandling, de har store problemer med diarré, som følger af deres kemobehandling. Og det har produkter altså indtil videre vist sig at kunne forbedre hele tarmfloraen, så de her patienter ikke lider så meget under en stærk diarré, og dermed også kan få en mere optimal kræftbehandling. Og det program er også i den periode siden vores børsnotering succesfuldt blevet videreudviklet, og i februar i år gik Helsin ind i fase 2 udvikling med det her program. Så har vi danagaptid, som er et peptid, der retter sig mod behandling af hjertekarsygdomme. Det produkt har vi fået alle rettighederne tilbage fra, efter at et samarbejde mellem Wyeth og Pfizer udmøntede sig i, at Pfizer slet ikke ville kigge på hjertekarområdet mere. Og vi mener, der er så meget spændende potentiale i det her lægemiddel, at vi arbejdede på at få alle rettighederne tilbage, og det lykkedes os. Og vi har så i mellemtiden faktisk defineret nogle nye områder for det her peptidlægemiddel, som vi synes ser rigtig spændende ud, og overvejer nu, i hvilken retning vi skal gå med det produkt. Så og alt sammen er det sket, samtidig med, at vi faktisk havde et positivt finansielt resultat, og det er vi egentlig ret stolte af. Og det kommer alt sammen af, at vi altså har en meget fokuseret partnerstrategi, så hovedparten af de her ting er jo altså noget, som i dag bliver finansieret af vores store samarbejdspartnere, og derfor ikke noget, der belaster vores regnskabsmæssige resultat. Så vi havde en næsten fordobling af vores partnerindtægter i 2011, et overskud på små 13 millioner, og som jeg sagde tidligere, så var vores likvidbeholdning stort set intakt i forhold til udgangen af 2010. Så igen lige med peptidlægemidler, som jo altså er det kompetenceområde, som vi primært fokuserer på i Zealand Pharma. Det vi gør, det er, at vi går ind i kroppen og definerer nogle relevante peptider. Man ved, at GLP-1 for eksempel, som er udgangspunktet for lixisenatid, det er et tarmhormon, der udskilles naturligt i alle mennesker og også i dyr, når vi spiser. Og det helt særlige ved at lave lægemidler baseret på GLP-1 er altså, at det så at sige kopierer den naturlige reaktion, der sker i kroppen. Rigtig mange andre diabeteslægemidler, de sørger for, at der sprøjtes insulin ud hele tiden, om vi spiser eller vi ikke spiser. Og det gør altså, i mange type 2-patienter, så kører bugspytkirtlen, der producerer insulin, simpelthen træt. Og til sidst må alle patienterne over og behandles med insulin. Men GLP-1-lægemidlerne har den her helt særlige ting, at man spiser dem, og så ligger GLP-1 bare og virker kun, når vi spiser. Og dermed giver det lige et anstød til bugspytkirtlen. Nu kan du godt spytte noget mere insulin ud, for nu er der altså faktisk brug for det. Og dermed er det et rigtig spændende og godt produkt. GLP-2, som er grundlaget for elsiglutid, er også et naturligt peptidhormon, der udskilles i tarmen sammen med GLP-2. Og som så forbedrer, som jeg sagde før, tarmfloraen og hjælper med til at optimere hele væksten af tyndtarmsvæggen. Og alt det er simpelthen det fokus, vi har i Zealand. Vi kigger på spændende nye targets, og så prøver vi at finde ud af, hvordan kan vi så modificere de her peptider, så de bliver lægemidler. Fordi det store problem med naturlige peptidlægemidler, man kan sige, hvorfor tager vi ikke bare noget GLP-1-extractor, eller udvinder det fra et dyr eller et eller andet, sprøjter det ind. Problemet er, at peptidlægemidler har en levetid i kroppen på mellem 2
til 30 minutter. Og det er altså ikke skide effektivt som lægemiddel, så skal man gå rundt med sådan et drop der, som hele tiden konstant giver det ind. Så det, man bliver nødt til at gøre, er at prøve at modificere molekylet, modificere det her lille peptid, så det får en mere fast struktur, og dermed har en levetid i kroppen, der er noget længere. Og I kender måske Byetta, som var det første GLP-1-baserede lægemiddel. Det skal indgives to gange. Det har også en klart bedre levetid i kroppen end det naturligt forekommende GLP-1, men det skal simpelthen indgives to gange, for ellers har man ikke den fulde effekt. Victoza fra Novo Nordisk kommer så og er byggende på det naturlige GLP-1-peptid igen, men med en helt anden teknologi og har fået en så lang halveringstid, at det kan indgives én gang dagligt. Og nu ved vi også, at der er produkter på vej, og der er allerede et godkendt i Danmark for nyligt, der faktisk har en så lang halveringstid, fordi det er pakket ind i en masse beskyttende ting, at det kun skal gives én gang ugentligt. Så alle de ting er simpelthen noget, man arbejder med peptiderne, og det er der, Zealand har særlige kompetencer. Finde de relevante naturlige angrebsmål, tag et peptid, modificer det, så det faktisk får en øget effekt, en god sikkerhed, og i særdeleshed en levetid i kroppen, der gør, at det kan bruges som et lægemiddel. Og vi har så en hel masse patenter, som man helst skal have i den her branche, for det er jo ligesom det, der beskytter de værdier, man har opbygget. Så her er vores lægemiddelpipeline, og som I kan se, lixisenatid, der er det her GLP-1-lægemiddel, som vi har skabt grundlaget for i Zealand Pharma, også til én gang daglig behandling, og som skal ud og konkurrere nu med Byetta, der er til to gange daglig, og med Novo Nordisks Victoza. Og også med Bydureon, der er det seneste produkt, som jeg nævnte, der er til behandling én gang ugentligt. Så har vi så også i samarbejde med Sanofi et produkt, som er en kombination af heroppe, lixisenatid og lantus. Og det er noget, som læger, der behandler diabetespatienter, har rigtig meget fokus på, for det har vist sig i mange studier, og i særdeleshed i de studier også, som Sanofi har lavet med lixisenatid, at kombinationen af insulin og GLP-1 er rigtig, rigtig god. Og det Sanofi gerne vil, det er, at de vil gerne lave en kombinationspind. Så i stedet for at skal stikke sig først med insulin, og så stikke sig bagefter for at få GLP-1, så arbejder de på at lave en kombination. Så man kun skal stikke sig én gang, og så får man GLP-1-stoffet sammen med sin insulin. Det arbejder Novo Nordisk også på, som nogle af jer måske ved. Men de har en noget anderledes tilgang. Fordi de blander det hele sammen. Og det vil sige, at hvis man så stikker sig, så er det ikke altid, at man skal have den samme mængde insulin. Nu ved jeg ikke, hvor godt I kender behandling af type 2-diabetes, men det er lidt afhængigt af selvfølgelig, hvad man spiser, også hvor aktiv man er den pågældende dag. Så man måler sit blodsukker, og så justerer man sin insulin op og ned. Plus, det er ikke lige meget, hvilken type 2-patient man er, hvor langt man er i sit sygdomsforløb, hvor meget man vejer. Så nogen skal måske have 25 units, og andre skal have 75 units. Og så kan man så sige, at hvis vi tager 25 units, så får man så X mængde Victoza. Hvis man så skal have 75 units, tre gange så meget insulin, så med en forudblanding, så får man lige pludselig tredobbelt sin GLP-1-dosering. Og hvad så gør det? Fordi man ved, at GLP-1 faktisk mindsker forbruget af insulin. Og så står lægerne lige pludselig og har brug for at titrere eller skalere optimalt behandlingen af to forskellige produkter på én gang, som kan være vanskeligt. Novo kan givetvis finde ud af en mulighed at lave forskellige grader og forskellige blandinger, men det vil det i hvert fald også kræve. Den tilgang, Sanofi har valgt, er at sige, at vi vil simpelthen lave en pen. En pen med to kamre, hvor vi har mulighed for at skrue op og ned på på vores insulin, fuldstændig som man har med en almindelig insulinpen i dag, og så får man automatisk 20 mikrogram. Og mikrogram er virkelig ikke ret meget, fordi lixisenatid er meget potent, altså meget virkningsfuldt. Det får man så skudt ind, ligegyldigt hvor meget insulin man bruger. Så man er helt sikker på sin lixidosering. Og det program forventer de at gå videre med i fase 3 i starten af 2013. Og så har vi så hernede de lyseblå, altså GLP-2-produkterne, som retter sig mod mave-tarmsygdomme. Og så har vi så hjertekarprodukter hernede, 2 danagaptid, som vi har fået rettighederne tilbage, og 1480, som er et produkt, der retter sig mod akut nyreskade i forbindelse med, at man gennemgår en meget svær hjerteoperation, som er i samarbejde med Action Pharma, der er et lille privat dansk selskab. Og hernede har vi så en portefølje af i alt 11 prækliniske og forskningsprogrammer.
Og det er sådan set her, vores penge går til. Så når vi i 2011 har haft 163 millioner i udgifter, så går det simpelthen til de 100 medarbejdere i Zealand, hvoraf de 82 arbejder med vores programmer. Og vi har så 1848, der stadigvæk er vores, og vi har Danagaptid, der stadigvæk er vores, men der pågår ikke for nuværende nogen kliniske studier med det, fordi vi er ved at forberede, og vi er ved at finde ud af, hvordan udvikler vi det her bedst fremadrettet. Så vores omkostninger går til simpelthen det hernede, som er hele støbeskeen og hele fundamentet for at få skubbet flere lægemidler ind i vores pipeline med henblik på at partner dem, altså sælge licensrettighederne til dem, der har pengene til at udvikle. Så som jeg sagde, diabetes er vores fokusområde. Diabetes og fedme og relaterede sygdomme. Og det er en global epidemi. Det er rigtig skræmmende faktisk, synes jeg, at i 2030 så forudser den internationale Diabetes Federation, at der er mere end en halv milliard mennesker globalt med diabetes. Det er altså rigtig mange, og det er et rigtig stort marked. Og man kan godt tillade sig at sige, når man er i en investorsammenhæng, det er et rigtig, rigtig spændende værdipotentiale også. Så i hvert fald er der plads til mange produkter på det her marked. Der er også en enorm skred i, hvordan man forventeligt behandler bedst de her patienter. Der er meget stor diskussion af at kombinere produkter på den rigtige måde, og i særdeleshed er der stigende fokus på GLP-1. Vi ved, hvor succesfuldt Novo Nordisk har lanceret og markedsført sin Victoza. Og meget bemærkelsesværdigt faktisk, så er der herhjemme omkring en 10-fold større penetration af Victoza, altså af GLP-1-lægemidler, end vi ser noget som helst andet sted i verden. Og bevares, Danmark er Novoland, men med al respekt for vores dygtige læger, så ville de ikke udskrive det her produkt, hvis det ikke var fordi, der er et klinisk rationale for det også. Så det betyder for mig at se, at markedet for GLP-1-baserede lægemidler er simpelthen stort set kun i sin vorden. Vi har kun set en lille flig af, hvad det kan udvikle sig til. Og så til vores samarbejdsaftaler, og lidt mere om de finansielle betingelser for dem. Samarbejdet med Sanofi blev indledt i 2003 og modificeret til at omfatte også kombinationsprodukter tilbage i 2010. Og den samlede milepælspakke under den her aftale er 1,5 milliarder. Her har vi modtaget de 330, inklusive de 112, vi modtog tidligere i år. Så de resterende betalinger relaterer sig så til den færdiggørelsen af lixisenatid, altså Lixumia, som en enkelt pen, og også i kombinationsproduktet, som sagt, de forventer at gå i fase 3 med i starten af 2013. Og så er cirka halvdelen kommercielle milepæle, altså milepæle, der udbetales, når man når et særligt salg, og den anden del relaterer sig til færdigudviklingen. Og så har vi lave tocifrede royalty-procenter af Sanofis globale salg af det her. Og Sanofi har jo vist sig som en af de rigtig, rigtig dygtige markedsfører, også på det her marked for diabetes, og har med deres Lantus, deres basalinsulin, en markedsførende position. De har omkring 80% af det globale marked for insulin med deres Lantus, og sælger i dag for omkring 4,5 milliard US dollar. Og det forventes af analytikere at nå op i nærheden af 6 milliarder US dollar. Og det er bare for at se, hvad det her marked kan blive til, og hvad Sanofi med deres fantastisk dygtige markedsføringsmaskine også kan gøre med de rigtige produkter. Aftalen med Boehringer Ingelheim dækker sig som sagt en ny klasse af lægemidler til behandling af diabetes og fedme. Og det er sådan set et produkt eller en produktklasse, der bygger videre på princippet bag Lixumia og Victoza, altså på GLP-1-lægemidlerne. I det, at det er et produkt, der retter sig dels mod GLP-1-receptoren, altså får GLP-1 i kroppen til at virke, og så dels mod en anden receptor, der virker på glukagon. Og den balance har altså vist sig at være meget, meget effektiv til dels at regulere blodsukkeret, men også til at give et meget stort og vedvarende vægttab. Og det var selvfølgelig noget, som der var flere, der var utrolig interesseret i, fordi det er lige spot on den profil, man gerne vil se inden for type 2 diabetes. Et produkt, der regulerer blodsukkeret godt, og et produkt, der også giver vægttab. Så inden for aftalen med Sanofi har vi 340
5 millioner kroner, der kommer til udbetaling i de første to år, eller forventes at komme til udbetaling i de første to år af aftalen, så altså fra juni 2010 og til maj 2013. Og heraf har vi også meddelt, at vi har modtaget lige knap halvdelen i 2011, og de resterende kommer så til udbetaling selvfølgelig i de næste 15 måneder. Og derudover har vi også royalties på deres globale salg. Så lidt omkring videre med GLP-1, fordi hvad er det egentlig, det her produkt det kan? En ting er, at det kan gå ind og sådan set kopiere, hvad det er, kroppen gør rigtigt. Og hvilket det naturligvis er den rigtige tilgang til behandling. Men det også har vist sig på det seneste, som I givetvis ved, så er der også, ud over fedme, så lider mange type 2 diabetikere også af problemer med hjertekarsygdomme. Så hvis man er type 2 diabetiker, har man en kraftig øget risiko for også at få nogle hjertekarkomplikationer. Og derfor er der blandt læger, der behandler diabetikere, meget fokus selvfølgelig på hele hjertekarområdet. Og vi ved også inden for fedme, hvor svært det har vist sig at komme igennem og få en godkendelse på et nyt fedmeprodukt. Fordi myndighederne er så utrolig opmærksomme på, om produkterne på en eller anden måde kan gå ind og have en bivirkning, altså en negativ effekt på hele hjertekarsystemet, som i forvejen er belastet i de her patienter. Så det meget spændende med GLP-1 er altså en række studier, der kommer, som viser, at der potentielt er en hjertekarbeskyttende effekt faktisk ved den her lægemiddelklasse. Det er ikke noget, der er kommet ind i etiketten endnu på de her produkter. Men det er helt klart noget, som både læger og patienter er utrolig opmærksomme på. Og bare det faktum, at der ikke er en øget risiko i hvert fald, er allerede meget, meget væsentligt for en øget anvendelse af lige præcis den her lægemiddelklasse. Så hvor er det så i hele diabetesbehandlingen, at GLP-1 har sit potentiale? Man havde i lang tid troet, at det skulle være herhenne. Når al tabletbaseret behandling har fejlet, når metformin ikke længere virker, fordi igen, som jeg sagde, det får insulin til at blive spyttet ud hele tiden, så bugspytkirtlen kører træt, når nogle af de andre tabletbaserede heller ikke længere virker i patienterne, så de skal på insulin. Så har lægerne tænkt, jamen så er det her GLP-1 kommer ind, fordi det hjælper lige til at nedbringe behovet for insulin, og det hjælper kroppen til selv at få et øget forsvar. Det, der så har vist sig, er faktisk, at også i et tidligt behandlingsforløb er det interessant at introducere GLP-1. Så nogle læger faktisk fortaler for, at man introducerer GLP-1 lige efter, at patienterne fejler på diæt og exercise, som man plejer at sige. Altså når man får en ny type 2 diabetes patient, og lægen siger, hør her, dit blodsukker er simpelthen ikke godt. Nej, jeg ved det godt. Hør her, hvis du skal undgå, og i behandlinger, hvis du skal undgå komplikationer, som følger af din diabetes, så skal du simpelthen ud og gå en halv time hver dag, og du skal holde en diæt, du skal sådan og sådan. Og hr. Jacobsen og fru Jacobsen, der kommer til lægen første gang og får konstateret, at deres blodsukker er for højt, de nikker, og de er også rigtig gode til at holde en diæt, og typisk til at have et øget aktivitetsniveau i 2-3 måneder. Og derefter så daler motivationen altså lidt. Så det er meget, meget få type 2 diabetikere, der ikke uværligt kommer i behandling. Og hvis man så introducerer det, man typisk gør i dag, en tablet metformin, som er bare et generisk produkt, så det koster ikke ret meget, så begynder bugspytkirtlen bare at blive anstødt til at skille insulin ud. Og hvis patienterne lige så lider i cellerne med en lidt lav insulinfølsomhed, hvilket betyder, at de kan sådan set ikke bruge den insulin, der er i kroppen ret godt, så er blodsukkeret stadigvæk højt. Og hvis blodsukkeret stadigvæk er højt, jamen så spytter der mere insulin ud. Og til sidst så kører, som sagt, bugspytkirtlen træt. Så det gode ved GLP-1 er, at det går ind og, som vi sagde før, egentlig gør det samme, som kroppen selv gør. Og derfor kan man udskyde tidspunktet for, hvornår der skal introduceres insulin og sådan noget. Så lægerne er først lige nu ved at finde ud af, hvordan kan vi bruge det her? Hvor er det mest optimalt? Men som vi også ved fra Novo Nordisk salg, så er brugen af GLP-1 kraftigt, kraftigt stigende. Meget, meget spændende, som jeg sagde, er så også det faktum, at i kombination med insulin ser GLP-1-produkterne ud til dels at give en endnu bedre blodsukkerkontrol, fordi cirka halvdelen af patienter, der er på insulin, de har ikke en særlig god blodsukkerkontrol. Det ligger for højt i forhold til at undgå komplikationer. Men hvis man så lægger en GLP-1 oveni, det kan vi se senere, så giver det faktisk en forbedring. Plus meget væsentligt ved GLP-1-lægemidlerne, de giver også et vægttab.
Og i særdeleshed i patienter på insulin er der store problemer med vægtforøgelse. Og det ved vi også, det forværrer sygdomsbilledet med type 2-diabetes. Så det faktum, at GLP-1-lægemidlerne de også giver vægttab, er også utrolig væsentligt. Så alt, hvad jeg har sagt, kan summeres her. GLP-1-lægemidlerne er fuldt accepteret af både myndigheder, af læger, af patienter i Europa og USA. Cirka 30% af de recepter, der udskrives på GLP-1-lægemidler, udskrives til patienter, der allerede er i behandling med insulin. Og det til trods for, at det kun lige for nyligt er blevet godkendt af myndighederne. Så faktisk har Victoza, Novo Nordisk GLP-1, ikke en godkendelse til at blive brugt oven på insulin. Det har Byetta så, som er til 2 gange daglig injektion. Men det er i hvert fald et marked, der har et stort potentiale, og Sanofi og Zealand Pharma har faktisk muligheden for, med de studier, der er lavet, at komme ud og blive det første GLP-1-lægemiddel til 1 gang daglig behandling, der får en godkendelse til at blive brugt i patienter, der allerede er på insulin. Og det marked er rigtig stort og meget interessant. Og så som jeg sagde, har GLP-1-lægemidler vist en god hjertekarbeskyttende effekt. Som elixisenatid, som vi har udviklet, og som Sanofi skal markedsføre, så er der en helt ny og unik produktprofil på det her voksende marked. Det er, igen som jeg sagde, til 1 gang daglig behandling. Det betyder, at der er kun 2 produkter, Victoza og Lyxumia, hvis de bliver godkendt, der skal bruges til 1 gang daglig behandling. Og mange læger er egentlig enige i, at det nok for patienterne er den bedste, eller ikke for alle patienter, men for mange patienter. De stikker sig alligevel med insulin 1 gang daglig, og det her med at regulere blodsukkeret og føle, at man har lidt kontrol over sin sygdom ved 1 gang daglig behandling, det passer rigtig mange patienter godt. Der er helt sikkert også patienter, der rigtig gerne vil undgå at stikke sig 1 gang dagligt, og måske hellere vil 1 gang om ugen. Problemstillingen er bare i dag med de ugentlige præparater, det gør faktisk skide ondt. Fordi de produkter, som man har lavet til 1 gang ugentligt, de bliver nødt til at blive pakket rigtig, rigtig meget ind i noget stof, for at de kan være i kroppen i en hel uge og undgå, at der skal doseres igen. Og for, så bliver molekylerne store. Og i hvert fald med nogle af den teknologi, der er brugt i dag, så klistrer de sammen. Og det betyder, at der skal en ret stor nål til faktisk at få skubbet det her produkt ind i kroppen. Det skal mixes på en helt særlig måde, og så skal man skynde sig og injicere det, inden det hele klumper sammen. Og det er altså en nål, der er ret tyk, som vores forskningsdirektør plejer at sige. Det er en nål, der er rigtig god til en hest, men er ikke særlig god til mennesker. Hvorimod de daglige pensystemer, Victoza, altså også det pensystem, som Sanofi kommer til at introducere, har en meget, meget lille nål. Det er en nål, som man simpelthen kan sidde og stikke sig sådan her, og selvfølgelig ved man, at man gør det, men man kan reelt ikke mærke det. Det er ikke noget, der generer slet ikke. Og der er det som at sige, hvad vil patienterne helst have? I hvert fald er det klart, at markedet for GLP-1 i det hele taget, og også behandling med produkter, efter at de her pensystemer er blevet introduceret, er steget kraftigt. Det er ikke for ret mange patienter et problem at stikke sig med de pensystemer, der kendes i dag. Så er der en patentbeskyttelse på elixisenatid til 2020, så et rigtig godt sigte på minimum 7 år og måske mere, inden at der kan komme generiske produkter. Og som I nok også ved, så en helt særlig ting omkring biologiske lægemidler er, at generiske produkter er faktisk ikke så nemme at lave. Og det betyder også, at producenter, der laver kopiprodukter af peptider, af proteiner, altså af biologiske lægemidler, de skal typisk igennem en udviklingsproces. De skal bevise noget, og det er ikke så nemt at bare komme igennem. Man kan ikke gøre, ligesom man kan med små molekyler, hen fra internettet en beskrivelse, og så laver vi fuldstændig den samme kemiske struktur her, og så er det fuldstændig beviseligt det samme stof. Og det koster ingenting, og derfor kan man så underbyde markedsprisen med omkring 80%. Og derfor er det for rigtig mange lægemidler af den traditionelle klasse tabletbaseret et stort problem, når der kommer generiske, når patentet udløber, fordi prisen falder 70-75%. Det sker ikke på samme måde med det her. Så man har typisk set, at de biologiske lægemidler, der i dag er gået af patent, der er der sket et prisfald på i gennemsnit 30%. Og det gør altså, at man ikke frygter ikke helt så meget. Selvfølgelig kommer der flere produkter, selvfølgelig bliver konkurrencen øget, men dermed er markedet så også på det tidspunkt helt etableret og udbygget, så der er mere plads.
Resultaterne med Lexicenatid, som vi har set i Sanofis globale program, det omfatter resultater fra 4.500 patienter. Det er et af de største diabetesprogrammer, der er lavet. Vi har vist fuldstændig konsistente resultater i løbet af 2010 og 11. God sikkerhed, god effekt. Og det er rigtig godt. Der er lige en ting, jeg ikke har fået oversat her. Men den nederste linje betyder altså, at resultaterne de understøtter brugen også i kombination med insulin. Et marked, som Sanofi med sin en gang daglige Lexicenatid, vores en gang daglige Lexicenatid, altså kan komme til et stykke tid og måske eje. Det her er bare lige en oversigt over de studier, som er indgået i programmet. Og det interessante er jo her, at der er i alt 4.500 patienter. Det er et program, som Sanofi har investeret 300 millioner euro i. Og det er altså summer, der er helt uhørte for et biotech-selskab af vores størrelse. Og derfor er det rigtig interessant, naturligvis, at have så store partnere med så dybe lommer som Sanofi. Herudover tror jeg, vi kender ikke tallet, men at alene deres præmarkedsføringsaktiviteter og deres launchplaner, alt det, de har sat i støbeskeen nu, med sigte på forhåbentlig at få en godkendelse, nok beløber sig til næsten lige så meget. Så der er ingen tvivl om, at Sanofi er meget dedikeret til det her produkt. Og man kan sige, at Sanofi står i dag, som jeg sagde, med verdens bedst sælgende insulinprodukt, med deres Lantus-insulin. Og det udgår af patent i 2015. Og de skal have noget til at beskytte, selvom der ikke er en kraftig priserosion, som jeg sagde, så kommer der alligevel generiske Lantus-produkter, så det bliver sværere for dem at opretholde det samme niveau, og deres vækst er i hvert fald sværere at forudse. Så hvis de skal bevare en meget stærk position på diabetesområdet, så har de brug for nye ting. Og her er Lexicenatid, altså Lyxumia, vores GLP-1, en meget, meget væsentlig produkt i deres pipeline. Og det er også det, der får os til at sige, at vi kunne nok ikke have valgt en meget bedre partner i virkeligheden til det her program. De er fuldstændig motiverede. De har verdens bedstsælgende insulin. Produktet passer rigtig godt i kombination med insulin, og de er dybt, dybt motiverede og meget, meget dygtige kommercielle. Så som jeg sagde, det vi kan sige med resultaterne fra fase 3-studiet er, at Lexicenatid har vist sig effektivt at sænke blodsukkeret. Kryds ved det. Giv et gavnligt vægttab, 2-3 kilo. Kryds ved det. Har en god sikkerhedsprofil. Kryds ved det. Så alle de ting, der i dag skal til for at have en kommercielt levedygtigt produkt, er bevist i Sanofis program. Så må vi se, hvad myndighederne siger, om de kan se et eller andet, som vi alle ved og har fulgt måske nogle lægemiddelprocesser, så er myndighedernes veje nogle gange uretsagelige. De kan finde ting, som de lige pludselig bliver opmærksomme på, som de synes er lidt problematiske, man bliver bedt om at kigge yderligere ind i. For nuværende ser processen ud til at gå meget fint. Og hvis vi baserer det på de andre lægemidler, der er godkendt i Europa i den her klasse, så er det en gennemsnitlig responstid for myndighederne på 12 måneder. Så vi tillader os at håbe og tro, at vi kan få et svar tilbage fra myndighederne, som forhåbentlig er positivt i 4. kvartal 2012, altså 4. kvartal i år. Det, der så også er interessant, som også er en medvirkende faktor, hvis man skal ud og sige, hvordan skal det her lægemiddel så profileres i forhold til Victoza, i forhold til Bieta, i forhold til de andre derude. Udover at markedet af patienter er kæmpestort, så der er plads til rigtig mange produkter. Så er der også det særlige her, at Lexicenatid har en stor effekt på blodsukkerniveauet lige efter et måltid. Det er en særlig profil ved det her produkt og ved molekylet og dets virkningsmekanisme, at især den stigning i blodsukker lige efter et måltid, man ser, og i særdeleshed i type 2-patienter eller i diabetespatienter, effektivt dæmpes med Lexicenatid. Så er det vist sig meget effektivt med en enkelt dosering, det vil sige, at man har en pen til at starte behandlingen, 10 mikrogram, 14 dage. Derefter går man op til sin 20 grams behandling hver dag. Fuldstændig nemt. Ikke nogen trinvis opskalering, ikke noget op og ned. Meget nemt og patientvenligt doseringsprogram. Og 90% af patienterne i de her studier faktisk var vedvarende i behandling og droppede ikke ud
Og det er et rigtig godt tal, som indikerer, det er det eneste, man kan sige med det, som indikerer i hvert fald, at patienterne havde det rigtig godt på lægemidlet. Nu skal jeg lige holde øje med tiden her. Der er noget, der siger mig, at jeg skal speede lidt op. Godt, tak. Lige til positioneringen igen. 4 millioner patienter er på Lantus. 4 millioner er på andre basale insuliner. Det vil sige, at her har Sanofi fuldstændig styringen af de patienter. Af de samlede 8 er der cirka 4 millioner, der simpelthen ikke er velkontrolleret, til trods for, at de er optimalt behandlet med insulin. Og det marked ligger sådan set lige for og behandle med lexisenatid. Så lige for at vise, hvor det er, lexisenatid har sin særlige virkning også. Hvis man kigger her, det er en daglig en dag. Morgenmad, middagsmad, aftensmad. Det vi ser i den hvide kurve her er blodsukkerniveauet over dagen i en type 2 diabetes patient, der ikke er behandlet. Man ser efter morgenmaden, så skyder blodsukkeret op. Så falder det ned, og det er stadigvæk ret højt mellem måltiderne. Skyder op igen, og så er det endnu sværere for kroppen egentlig at få det reguleret ned. Det sker så lige til sidst, men så kommer aftensmaden, og så kører man op, og så har man så stadig i natten et relativt højt blodsukkerniveau. Og det er simpelthen det her vedvarende høje blodsukkerniveau, som giver alle de komplikationer, som vi ved, at type 2, der ikke er velbehandlet, resulterer i. Hvis man så giver insulin, så kan man se den orange her, så falder det, man kalder det fastende blodsukker mellem måltiderne. Det falder markant og er næsten nede på normalt niveau. Men stadigvæk er det svært for kroppen, inklusive insulin, at undgå de her blodsukkerstigninger, man ser lige efter måltidet. Hvis man så kombinerer behandlingen af insulin med en GLP-1, så får man næsten en profil, der ligner den, vi ville have uden type 2 diabetes. Altså man ser en lille stigning i blodsukkeret efter en måltid, men lynhurtigt regulerer det sig ned igen, og så har man et godt fastende. Og den profil er rigtig, rigtig interessant. Og det er det, som lexisenatid primært retter sig imod og primært har vist en rigtig god effekt indenfor. Her bare lige. Så lige til 29-29 kort. Som jeg sagde, meget tæt sammenhæng, diabetes, fedme. Det er en af de subpopulationer af diabetes, der vokser hurtigst. Altså diabetespatienter, der også kæmper med overvægt og fedme. Det vores 29-29 kan, den kan rettes, den bygger på to særskilte mekanismer i kroppen. Vi har så genereret et helt nyt stof, som faktisk virker lige meget på glukagon, lige meget på GLP-1, og dermed har en helt særlig virkningsprofil. Det vi har set er, det her er en musemodel, så vi skal ikke dvæle ved det, men man kan se, den grå, det er en mus, som har type 2 diabetes. De er opfødet nogle uger før det her studie med næsten på ren Nutella. Og de bliver skide fede, og de får rigtig stærk type 2 diabetes. Så prøver man at behandle dem med en markedsført GLP, og man kan se, så reducerer man faktisk blodsukkeret. Og så er det så efterfølgende, man kan se det i sammenhæng med, hvad der ville ske, hvis de ikke var i behandling. Man ser en stærk effekt. 29-29 kan vi se, giver fuldstændig den samme effekt som en markedsført GLP. Herover, hvis man så måler på fedme i fedmemodellen, så kan man se, at hvis man ikke behandler dyrene, så bliver de ved med at tage på i vægt. Hvis man behandler med en GLP-1, en markedsført GLP-1, så ser man et lille vægttab i starten, men det er svært at fastholde. Det ender så med, at de ikke tager så meget på i vægt som kontrolgruppen, altså dem, der ikke er i behandling, og det ender med faktisk det, man kalder statistisk signifikant resultat, så det er en væsentlig vægtforbedring, man har. Men hvis vi ser det i sammenhæng med 29-29, så kan man se, at vægttabet er noget større, og det faktisk fastholdes. Så de vedvarende taber sig en lille smule. Og de data var altså tilstrækkeligt interessante for en række selskaber, og herunder så også Boehringer Ingelheim, til at de var villige til at indgå en samarbejdsaftale med os, og er meget, meget dedikeret til det her program, og har meget stærke planer for, hvad de skal med det her. Så lige kort, GLP-2. GLP-1-produkterne er en etableret lægemiddelklasse, GLP-2 til mavetarmsygdomme, en forholdsvis ny lægemiddelklasse. Her har Zealand to af produkterne, det ene i samarbejde med Helsing, og det andet har vi selv rettighederne til. Potentialet for GLP-2 er også
ret stor. Som I kan se her, der er en række forskellige sygdomme, hvor man ved, at GLP-2 har en effekt, og hvor man kan forestille sig, at en behandling med en GLP-2-baseret lægemiddel har relevans. Elsiglutid er som sagt gået i fase 2 under samarbejdet med Helsing. Her har vi en samlet milepælspakke på 140 millioner euro. Vi har en option fastholdt til at overtage markedsføringsrettighederne på de nordiske markeder. Og så er der også royalties. Og danegabtid til hjertekar. Vi har en børsværdi på lige knap 2 milliarder. Vi er for nyligt ramt vores IPO-kurs. Og det til trods for, at vi faktisk har leveret en lang række resultater, som jeg sagde indledningsvis. Men man skal ikke komme til at sin aktiekurs, og man skal ikke komme til at børsmarkederne. Men det vi i hvert fald er glade for at se, er, at vores kursudvikling har været positivt på det seneste. Og så vil jeg lige lade den stå, mens I så kan stille spørgsmål til at sige, hvad er det, der er i nyhedspipelinen forventeligt i de kommende 12 måneder. Ellers vil jeg starte med at tage fra faktisk en bruger, der var en debat her for en uges tid siden. En bruger af hvad? På ProInvestor, en bruger. En bruger, okay. Som begyndte at skrive lidt omkring Luxumia i forhold til en ren fedmeindikation. Det er i hvert fald ikke noget, der hed til, at man noget om, at ligesom Victoza og Novo Nordisk lige nu prøver at lave en ren fedmeindikation. Kan du sige noget omkring det? Det kan vi ikke. Altså, det er jo alt sammen noget, som ligger inden for Sanofis rettigheder. Og jeg vil sige, at hvis de har planer i den retning, så er det ikke noget, vi er bekendt med. Hidtil de data, der er, det viser også et lidt lavere vægttagning, hvis man ser med metoder. Jamen, jeg tror også, altså for Sanofi er diabetesvinklen den helt rigtige. Og indtil videre har det i hvert fald vist sig meget, meget vanskeligt at komme igennem med fedmeindikationen i sig selv. Og jeg tror, Sanofi er fuldstændig overbevist om, at potentialet i det her lægemiddel er tilstrækkeligt stort på diabetesområdet alene. Men det er, at det er for Sanofi, jeg kan ikke... FDA, de har det sådan, at de offentliggør en helt specifik dato, og det er den dato, der bliver taget stilling til ham i princippet af gående. Gør man det på samme måde ved EMA? Nej, det gør man ikke. Den europæiske reguleringsproces er lidt anderledes. Der har man typisk et ur, som man sætter i gang, og så har man sådan nogle dage, der hedder 80 dage, og der får man sådan en tilbagemelding. Man arbejder med rapportørlande, hvor man så som selskab, der gerne vil have en godkendelse, siger, jamen altså, vi vælger to lande ud, som vi primært kontakter og diskuterer med, og de her to lande evaluerer så og melder tilbage. Og der får man så i første omgang en række spørgsmål. Så skal man svare på dem, og mens man er i svartid, så bliver uret sådan set sat lidt i stå. Og så når man så leverer de svar, så begynder evalueringsprocessen igen. Så har man typisk det, man siger, et 120-dages svar, hvor de så vender tilbage og siger, er der stadigvæk ting, eller er der nye ting? Og det er sådan, det er. Så man kan ikke sige sådan helt klart, at der er en fastlagt dato for, at der kan vi forvente at få et svar. Dreje det, jo længere vi kommer hen i løbet af året i forhold til den proces, der er? Det tvivler jeg stærkt på, fordi det er ikke Sanofis politik at guide og kommentere på de regulatoriske processer. Og det er jo altså dem, der har rettighederne til lægemidler, og dem, der kører den regulatoriske proces. Så det følger vi selvfølgelig i punkt og prik. Nu skal I bare sige til, hvis der er en her. Hvad er årsagen til, at man ikke har indsendt ansøgning til FDA? Godt spørgsmål. Det er simpelthen, at lægemiddelmyndighederne i USA, de har typisk nogle mere strikse sikkerhedskrav på hjertekarområdet, end lægemiddelmyndighederne har i Europa. Og det betyder, at de har bedt alle, der gerne vil have et nyt lægemiddel inden for diabetes godkendt, om at levere data, 12 måneders opfølgningsdata, der viser sikkerheden på hjertekarsystemet. Så alle de studier, der er afsluttet nu, og som er brugt i registreringspakken til Europa, de er blevet fulgt op, eller nogen af dem er blevet fulgt op med 12 måneders sikkerhedsstudie, hvor man så har evalueret patienterne i 12 måneder længere. Og de data skal Sanofi bruge, skal vi bruge, for at vi kan indsende til lægemiddelmyndighederne. Plus at Sanofi har også valgt at sige, nu tager vi simpelthen tyren ved hornene her, og laver et meget stort kardiovaskulært sikkerhedsprogram.
Så de har et program bygget op, som de startede i juni 2010, i 6.000 patienter, diabetespatienter, der tidligere har haft et hjertekartilfælde. Og så har de delt dem op i to grupper. Den ene gruppe får ikke noget. Jo, de får deres traditionelle behandling, hjertekarmedicin. Og så får de andre også Lixumia. Og så er det med henblik på at påvise, at der ikke er en forøget risiko overhovedet hjertekarmæssigt ved at behandle igennem længere tid med Lixumia. Og forhåbentlig måske endda kunne påvise, at der er en vis form for beskyttende effekt. Og sådan et, man kalder et interimt, altså et midlertidigt kig ind i de her sikkerhedsdata, forventer Sanofi også at lave eller få en ekstern evalueringsgruppe til at lave med henblik på at sende de data med ind til FDA. Så planen er at indsende til registrering i FDA i Q4, altså et år senere, end det er sket i Europa. Ja, nu kunne jeg se, at du er blevet det største biotech-selskab i Danmark på mål på markedskab, så tillykke med det. Tak. Og jeg er sikker på, at der er mange selskaber i dine sko, der vil give deres højre hånd for at være tilbage på missionsturen. Ja, jeg ved det godt. Det, der interesserer mig, det var den der slide, du havde med, at du siger, at alle jeres ressourcer, det går egentlig til de her 11 forskellige, var det i præklinik, til udvikling af det. Er det fordi, der er en erkendelse hos jer af, at det virkelig er der, at man kan tilbringe mest værdi til selskabet, og I måske har en helt konsekvent strategi om at partner ud meget tidligt, sådan så når vi kigger på jeres pipeline, så vi måske interessere os for, hvornår rykker det i fase 1 og 2, og så vil det ikke rykke så meget videre, før I har en partner med på plads, som så kan tage omkostningerne på det. Så det vil sige, vi burde ikke måske interessere os lidt for den der præklinik og fase 1 pipeline. Det er helt rigtigt, ja. I hvert fald i en overskuelig årrække, indtil vi kan sige, jamen nu har vi en vedvarende lønsomhed, så må vi se på, hvordan vi bedst udnytter vores ressourcer og vores potentiale. Vi er meget fokuseret på, at vi ikke skal øge vores risiko. Vi er meget fokuseret på, at vi skal skabe en lønsomhed i det, vi laver. Og ja, vi er et partnerselskab. Og i særdeleshed, fordi vi ligger jo med de produkter, vi har i pipeline nu, inden for nogle store områder. Og store områder kræver store studier og en masse penge. Og det er simpelthen ikke en risikoafkastprofil, som vi synes, der er forsvarlig i den position, vi har som selskab i dag. Og et sidste spørgsmål. Kunne du prøve at kommentere på, hvad er sandsynligheden for, at vi ikke får en godkendelse i Europa for i år? Altså, hvad siger historikken ind for jeres produkter? Altså, jeg vil ikke putte en sandsynlighed på, fordi det bliver ligesom... jeg kan jo ikke andet sige, at den er høj. Og det er altså sandsynligheden for, at det bliver godkendt, er høj. Og det er baseret på, at der er godkendt i dag 3 lægemidler inden for den her klasse, allerede i Europa. Første var Byetta, og Byetta bygger også på et GLP-1-stof, der er udvundet af en øjlespyt. En øjle, der lever ude i ørkenen og kun spiser en gang om måneden, og det gør jo altså, at den har en rigtig interessant metabolisme. Og det var der en forsker, der fandt ud af at udnytte. Vi har så fundet ud af at udnytte det videre i den forstand, at vores produkt jo altså så har en længere halveringstid, og dermed er klar til en gang daglig dosering. Men det er i hvert fald en lægemiddelklasse, som man kender i Europa. Vi har ikke for nuværende nogen som helst anledning til at tro, eller har set noget i vores data, som gør, at der skulle kunne graves et eller andet op. Victoza tog længere tid at blive godkendt. Der ved vi også, at lægemiddelmyndighederne fandt lige pludselig nogle ting i nogle prækliniske resultater, som de godt ville kigge lidt nærmere ind i, noget potentielt canceriøst. Vi har ikke noget for nuværende, der giver anledning til at tro, at der skulle blive nogle flag hejst. Men som jeg sagde før, man skal være meget varsom med lægemiddelmyndighederne, og derfor vil jeg ikke give nogen. Vi kan kun sige, at det er en fuldstændig accepteret klasse. Lægemiddelmyndighederne har nu godkendt 3, så de ved, hvad de skal kigge efter. Vi synes, det ser rigtig, rigtig fornuftigt ud, de data, vi har fra klinikken. Så. Det var alt, vi nåede for dengang, så tak til...